Goddag, Jan. Du snakker med Oliver. Jeg ringer fra podcasten Ringe Rap. Ja, hej, hej. Hej, forstyrrer jeg dig, Jan? Nej, det gør du da ikke. Åh, det er godt at høre. Vi ringer som en lille optag til Champions League-finalen. Ja, det kan jeg forstå. Hvem er egentlig din favorit til at vinde? Ja, det bliver nok lidt overraskende, når jeg forstår, at det er Liverpool. Det er Liverpool. Jeg læser nogle gange, folk skriver, at Jan holder en lille smule for meget med Liverpool. Gør du egentlig det? Det ved jeg ikke. Kan man gøre det? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg har ikke svaret. Jeg har spillet i klubben i 12 sæsoner og boet i byen i 35 år, ikke også? Så jeg tror, hvad i forhold til tingene. Så den giver lidt sig selv? Det synes jeg. Du skal være i studiet og ikke se kampen på stadion? Nej. Er du lidt bitter? Ja, selvfølgelig er det. Det er altid bedre at være til kampen. Du må prøve at holde humøret op i studiet i stedet. Hvem skal du stå der med så? Ja, Jesper Grønkører på et mælk her. Og det er et godt selskab, kan man sige. Jan, apropos det her med at være på stadion, så har vi jo også fået at vide, at til det her fantastiske comeback, Liverpool lavede mod Barcelona på Anfield. Ja. Der var ja. Du også placeret ude i studiet på Amager. Altså, det er nogle hårde vilkår, de giver dig, synes jeg. Det synes jeg også. Men jeg siger, Michael Laudrup må også gerne få lov til at komme på Anfield en gang, og man oplever den der helt fantastiske stemning. Jeg har jo oplevet den så mange gange. Min datter blev ved med at skrive til mig den aften der. Ja. Ej, det er stemning nogensinde. Så vi har også god stemning. Ja, det er godt. Men du tror stadigvæk ikke, bedste stemning i studiet nogensinde kan matche bedste stemning på Anfield nogensinde? Ej, ikke så længe på en militær, der nej. Ej. Hvad kommer til at afgøre den Champions League-finale, tror du? Jeg har sådan en fornemmelse af, at dødebolden bliver utrolig vigtigt. Jeg ved godt, det er ikke normalt noget, man sidder i forbindelse med Liverpool, men jeg synes, at den er dårlig. Jeg tror, at Liverpool har lagt en helt klart strategi om, at Hugo Lloris, han skal se, hvis hun har kæmpe fast i frispark og hjørnespark, så egentlig det er landet lige nu, og det tror jeg bliver utroligt afgørende. Hvilket hold, tænker du, vil have mest brug for en Jan Mølby i topform? Eller bare en Jan Mølby? Det er ikke nødvendigvis i topform. Ikke nødvendigvis i topform? Det er, ja, hvis jeg nogensinde har været til det, ved jeg. Jamen altså, så længe Bob er manager i Liverpool, så har de ikke brug for en Jan Mølby, selv ikke i topform. Så er det måske Tottenham, Klopp der lige nogle andre midtspillende typer, den her dag. Det er nogen, der løber lidt mere, eller hvad tænker du? Ja, det var så dig, der sagde det. Ja. Okay, Jan, det laver... Jeg kan ikke genkende det der billede. Det laver vi en lille rap om for dig nu. Åh, Jan, du ville da gøre det så godt. Men måske bare ikke, hvis du skulle løbe så meget for Klopp. Nej, men du vil aldrig gå kold. Og jeg tror da også, du vil være den rigtige, der skulle sparke de der døde bold. Lige om lidt er det finalen. Lige meget om du ikke løber så meget, så længe du til sidst løber af med pokalen. Det er det, jeg kan fortælle. Det er fedt, du er i studiet, for du er et studie for dig selv. At løbe for Klopp, det er nok vanskeligt. Især hvis man lige har spist en Klopp sandwich. At stemningen bliver god i studiet er pænt svær. Sådan er det, når man skal være sammen med Elkær. Oh shit, og du er den sygeste nede i studiet, når du skal lave den analyse. Og du er ret venlig. Jan Mølby, den eneste, hvor topformen aldrig var nødvendig. Følelsen er lidt halvtom, for det havde været fedt, hvis du var på stadion. Men jeg kan fortælle ting. Med Grønkjær og Elkjær i studiet er der jo kærlig stemning. Og Jan, du er sikkert cool. Styrer totalt midtbanen for Liverpool. Jan Mølby, du har været så meget i Liverpool, det snart kan føles som din fødeby. Oh shit, og dit liv er cool. Det der her fedt, de ting, du gjorde for Liverpool. Og med Elkær og Grønkær er stemningen en drøm. Og det på trods af, at I også har selskab af Grønborg. Man kan ikke holde for meget med Liverpool. Så det der, det er en påstand, der er mega hul. Det er nogen, man kan juble med og græde med. Så dem kan man ikke holde for meget med. Og dit talent er enorm. Så vi skider dig på, om du er i topform. Jürgen Klopp må have røget meget for sin kæmpe bong, hvis han ikke vil have dig på midten i stedet for Henderson. Og det er da vildt smart. Du sagde, at dødeboldene bliver afgørende, så jeg har lige spillet på mål på frispark. Jo, så det er klart, at det der her er smart. Måske jeg også kan spille på det ved hjørnespark. Ja, de der dødebolde. Jeg er sikker på, at Hugo Lloris ikke kunne forvolde det. Det er klart, jeg også kan lide den der morgenskåne, så jeg kan heller ikke løbe så meget længere. Mølby, you never walk alone. Vores rap er ved at være slut nu. Lloris kommer til at minde om skærmtrollen Hugo. Det må jeg sige, drenge. Det står vi godt for. Det er den bedste nogensinde, jeg har været, ikke? Jo. Oh, det er tæt på.
Man kan jo ikke andet, når man snakker med sådan en som dig, så man er nødt til at tage sig sammen jo. Det er jo det bedste publikum, vi har haft i hvert fald. Det har I også gjort, taget jer sammen. Det er godt at høre. Tusind tak for det. Ha' en rigtig god finale. Vi glæder os til at kigge med.